Det her det er en lille hyggelig café i Aarhus, som hedder Café Mozart. Og der spillede jeg for et par år siden på klaver. Dengang der stod der ganske vist et flyl. Men så havde jeg også en mikrofon og en forstærker, så jeg kunne synge lidt. Og så spillede jeg sådan gamle Elton John-numre og Carole King og alt hvad der sådan... alt muligt godt fra havet, som jeg synes var fedt at spille. Hvad sagde gæsterne her til det? Jamen altså, de gik jo en efter en, ikke? Så til sidst var der kun bartender og mig tilbage, og det var jo så hyggeligt. Jeg mødte Kåre og Mikkel og Søren, og så sagde jeg til dem, prøv at høre, kære venner, jeg har lavet nogle numre. Og skulle vi ikke prøve at spille dem? Skulle vi ikke prøve at gå i øvelokaler og spille de numre simpelthen? Og så se, altså, bare for at se, hvad der skete, om det overhovedet kunne lade sig gøre at spille det. Nogle gange så siger jeg til mig selv, nu vil jeg 2 uger prøve at lade være med at overhovedet have noget som helst med musik at gøre, ikke? Og sådan noget, men det er utrolig svært. Det ender altid med, at jeg sidder ved klaveret, altså sådan i korte, ikke? Altså, jeg sidder sjældent længere end 10 minutter ad gangen, det var sådan, altså. Men jeg skal lige sådan hen og røre. Jeg tror nok, at vi alle sammen havde, altså måske ikke mindst jeg, havde forventet en eller anden form for succes, ikke? Fordi det er jo det, man så ligesom går efter, ikke? Altså, nu skal det være, nu laver vi en plade. Jeg tror, at alle bands, som laver en plade første gang og så videre, ikke? Eller alle bands, som laver en plade første gang, tror jeg, de forventer sig enormt meget af det, og synes selvfølgelig, at det er den bedste, fedeste plade i hele verden, der er blevet lavet, og jeg tror selvfølgelig på guld og grøn skov. Og så skal man tro på, fordi ellers så er der ikke noget ved det, vel? Altså den drivkraft skal man have. Men at vi blev sådan en stor succes, som vi blev, så det havde jeg ikke regnet med alligevel. Altså, jeg havde ikke regnet med at sælge over 100.000, jeg havde ikke regnet med, at vi skulle spille sådan noget som grønt koncerter, sådan nogle ting, ikke? Som for mig virkelig altid været sådan nogle store begivenheder, ikke? Altså, eller sådan store ting, man kunne spille og sådan noget. Og jeg havde slet ikke drømt om, at vi skulle få et hit i Fjernøsten med en af vores sange. Altså, det tror jeg bare, altså, det gik stærkt sådan på det tidspunkt der. Altså, det var lige sådan, der var lige sådan 4 måneder, hvor man næsten ikke kunne følge med faktisk. Men altså, så har der til gengæld været et år nu her, hvor det har været meget stille og roligt det hele, ikke? Altså, hvor man næsten er blevet glemt faktisk, når man sådan, gik på gaden, ikke? Og det var faktisk meget fedt.